Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Vi får flere strenge at spille på, fordi vores possession-spil, vores omstillingsspil har fungeret indtil videre i sæsonen. Når vores fysiske del af spillet begynder at komme også, der har du bare flere strenge at spille på. Det er en fornøjelse. Jeg synes faktisk, det sidste sæson, der i og med, at vi startede så dårligt, som vi gjorde, jamen, så blev det, når vi skulle vinde, så var det igennem hårdt arbejde, og det var ligesom, at vi fik det printet ind i hovedet. Og det synes jeg, vi har taget med ind i den nye sæson her, samtidig med, at vi så også har fået den her selvtillid og den her tro på, at når vi angriber, jamen, så skaber vi chancer, og når vi skaber chancer, så scorer vi. Ja! Så og den følelse, den er fantastisk. Når det er, at vi som enkeltspiller har den her tro her på sig selv, at når man afslutter den, så scorer man, men også at man også tillid til sin sidemand og sine holdkammerater. Og det er jo selvfølgelig det, der har gjort, at vi nu står med 19 point. Altså, jeg tror ikke, jeg har lavet et interview i dag, uden at der er kommet en eller anden hen lige og irriteret lidt. Hvad siger det, Martin, om den hvad kan man sige, dynamik, der er i truppen lige nu? Nej, men selvfølgelig så har vi jo en kæmpe selvtillid. Der er en super moral i truppen at have skrabet så mange point sammen. Og så skal vi blive ved med at huske på, hvorfor vi har fået alle de point. For der er ingen tvivl om, at man dog hurtigt lader sig gribe med nu, men der har vi alle sammen et ansvar for, at det ikke sker.